Hej og velkommen til den her video. I dag så skal vi spille nogle diamond poletter her, nogle life keys og nogle mythic keys, som jeg har fået skaffet mig. Jeg tænker vi starter med diamond. Jeg tænker vi starter med de dårlige, og så går vi opad og op til de mythic. 25.000. En 50. 125.000. Her for en emerald. Okay. Ja, 50.000. Det er rimelig godt også. Tror jeg. 25k, det er fint. Så life keys. Og der kan vi vinde 10, 15 og en halv sæk brød og noget life gear og en jackpot på 150. Okay. CK. Okay. Igen. Det går rigtig godt det her. Der er penge. Okay, hvor det kan jeg også godt bruge. Jeg har næsten ramt 1 million, hvis vi kan se over med penge. Eller næsten. 10 igen. Okay. Jeg synes, der er så meget gear, man ser, men man får ikke noget af det. Sidste. Svær. Ja, yeah. Og vi fik et live svær. Jeg skal lige bruge med kisene. Der kan man få 15, 25 stack, noget på 4. Så i svær. Nå, lad os bare lige se om vi kan finde noget gear. Jo. 64 brød, fint nok, tror jeg. Godt, vi kan godt lige vinde noget gear på den sidste. Kom nu. Nej, lige mellem to. Ja, okay. Jamen, så tænker jeg lige, vi løber ned og sælger det. Eller, vi skal lige væk fra ham der først. Fordi han er nok et lille problem. Jeg ved jo godt, jeg har vundet det der svære der. Jeg bliver bare ved med at løbe. Ja. Kom nu. Ja, no win. L. Vi har sådan en lille dejlig kiste her, og vi lige putter det her i. L. Nå, jeg tænker, at vi måske kan sælge det her brød her, hvis der er ham, der er en camper os med. Jeg er ret sikker på, at han ikke er der mere, men jeg har lige en lille smule brød her, så vi kan sælge. Og noget weed også. Jeg tænker bare, at vi spawner. For at være på den sikre side, for han ikke sidder og camper derude. løber han bare der. Så
har vi rundet. Nære selv brød. Det, jeg regner med, at vi rammer over 1 million. Det kan jo godt. Starter med weedet. 16. Bare brød. Ja, vent. Jeg har 2,5. Det er sådan 2,6. Året. Brød det givet med meget. Gik af med sådan 600-700.000. Nå. Det ved man meget. Men jeg tænker bare, at jeg slår videoen af her. Og sige tak fordi I gad at se mere. Og husk at like, subscribe. Og slå klokken til. Vi ses i næste video. Hej.